lander vi? Vi kan bare tage retail. Retailro. Det er fredag den 13. jo. Ja, så er det rigtig uhyggeligt. Så er det rigtig uhyggeligt nu. Hvorfor? Så er bare blevet så hyggeligt, og så tager slet ikke tænde computeren eller noget som helst. Så bare lidt så uhyggeligt, så uhyggeligt, så uhyggeligt, så gik der en dag, og så vil I høre det uhyggelige fact? Ja. Det uhyggelige fact. Et scary fact. Scary fact, ja tak. Det kan aldrig nogensinde skifte sommertid på fredag den 13. Nå, okay. Hvorfor ikke? Han fik min gun! Han fik min gun! Nå, no, okay, derfor. I see. Nej. Kom herind, kom herind! Kom herind, kom herind. Jeg har sat en fælde. Ja, okay. Hvad? Jo. Nej, altså, jeg troede ikke. Hvad var den? Nå, han er... Ja. Jeg tror, han havde udlagt fælden. Skal vi tage en stakke? Det var sikkert. Mærkeligt noget, jeg så til det der. Det var faktisk Værsinger, der sagde... Nej, det var Funnøk, der sagde, vi hopper retail. Han sidder... Ja, han sidder lige her. Ja, okay. En nok. Nice. En nok. Nice, Funnøk. Skal jeg få den der? Du tager bare alt, hvad du skal bruge her. Thank you! Oh, en mere hed. Foran. Was? Jeg lagger lige nu, altså. Wait. Kom. Switchet var det tidligere, jeg troede han døde. Det der, det gjorde han sgu ikke. Okay, hvor er Maiden? Du nu. Han er der ikke. Okay. Kom ind igen og hygger. Okay. Jeg har shit, jeg først lige nu ind ad i byen. Okay, to ved det ved siden af Broken lige frem mod vest. Ja. En der. Ja, yeah, nice. En ned på vejen, ned til nord. Der er også en, nord. En op på loftet. Så er der en masse jule. Jeg tror stadig, der er en ned på vejen bag mig. Bag dig? Hvad snakker du om? Jeg kan ikke finde ud af din kald. Bag dig? Nok her. Jeg ser ikke nogen. Nej. Jeg lægger ned hjemme alle mulige ting lige nu. Det er rigtig rart. Jeg forstår også ikke din kald nogle gange, tak. Jeg har fundet over dem ikke. Hvor? Hvor så du? En. Hvad er der? Ja, ham. Der er en med en grenade launcher. Han er ikke sikker på, hvor han er. Han er sydvest eller andet sted. Han er død. Der er en til. Han er headshotter. Jeg har ikke nogen Ser du headshotter? Headshotter. Jeg har ikke nogen materialer. Det er lidt skidt. Bare begynder at få noget tag. Let's go. Peek igen. Nice. Let's go. Det er nok go. Alle de små fondok. Åh, de skår da. Vil du have en blå burst? Ja, sure. Har du også problemer med serveren her? Eller er det bare mig? Jeg synes, der er sådan noget FPS, og der er også noget stutter på, når der man bygger, og man falder lidt ned igennem og sådan noget. Ja, det er der. Ja, i dag jeg døde til at falde igennem noget, som en anden havde bygget. Det var der på min skærm, men jeg faldt direkte flop igennem det. Jeg spiller meget bedre, end jeg gjorde i går. Jeg spiller Minecraft. Jamen, det skal, vi skal slet ikke snakke om i går. Det, den er glemt. Du lagde et video ud om det. Jamen, den er ude af systemet. Jamen, så du mange solo games, jeg spillede bagefter? Ja. Nej, det jeg nåede faktisk ikke så langt. Okay. Jeg, det første alt det vi havde, det var alt det vi havde, det var cirka 13 minutter. Resten var mig der prøvede febrilsk at vinde et solo game, fordi jeg var tiltet over at vi ikke vandt. Og så vinder jeg et solo game, og så har jeg ikke recordet lort, og så siger jeg gerne vinde det til der er en bag Factory sydvest. Okay. Bygger op på sidste bygning. To locked. Nice. Hvor er deres mate? Og ved det ikke. Og ude ved hytten. Ja, lige ved mig.
Nice. Døde han bare sådan instant? Ja, han var mate med dem, altså. Ja, okay. Skal vi gå efter droppet? Ja. Det er lidt langt væk, men... Ja, jamen lad os det. Skulle bare lige se, om der lå et eller andet. Det gjorde det ikke. Altså, vi har et mål. Skal vi tagge det? Gør det! Gør det! Gør! Okay, men jeg skal lige have noget træ. Fordi ellers ser jeg 103 i en bed fight. Det bruger man sgu hurtigt. Den er heller ikke tagger. Nej, men det går ikke godt for din selvtillid, det der. Så ved alle os, hvor vi er. Det var det, der var meningen, jo. Sådan. Fordi alle ved, når der vi spiller squats, to mand. uden shield, så det er rigtig godt. Så skal det nok gå. Okay, så der er bygget rigtig meget deroppe. Ja, det var vi skal... De bygger stadigvæk. Ja, der er en. Jeg prøvede at bygge en lama. Jo, der er også nogen på bakken nord, lige over to mand. Men vi skal have taget det og droppe hurtigt, så skal vi ud derfra. Fordi ja, at vi skal langt mod tiltet. Okay. Ja. Ja, okay. Jamen, husk, jeg har... en tagt. Nice. Står en længere nede ved tunnelen, for nok også. Hernede, ja. Ja, han piker nok. Han bliver skudt på siden. Bliver du? Nej, det bliver han. Okay. Oppefra, tror jeg. Ja, shield. Det er nokket en, ja. Kun et shield. Og han når lige at hoppe der. Var det hoppet? Han hoppede han over den? Ja. Han er nokket. Ham nede, eller? Nej, oppe. Ham nede, han skyder efter mig. Et minut. Ja, jeg har ikke flere snipeskud. Ja, men lad os bare rykke bagud, hvis du kan. Kan vi ikke lige nok ham der? Ja, vi dør på det. Eller har du launchpad? Okay, okay. Ja, jeg har launchpad, det er okay, det. Så kan vi gøre. Har du ham, hvis der er spammer? Han er headshotter. Bare rusher du? Nej, kan man se. Jeg rusher. Hvis du har mig. Ja, prøv at holde. Og det er sådan, han peaker. Han er nok. Nice, dude. Nice. Jeg går lige hen og henretter ham. Og så tager hans ting, og så smutter vi. Ja, han har en mate op på bjerget, tror jeg. Ja, hans mate står oppe der, hvor du har bygget meget. Men lad os bare smutte. Der er to mand. Men lad os bare smutte. Ja. Jeg er afsted. Okay. Ja. Jeg overnår dig. Prøv at holde. Ja. Vi låner bare ikke så hårdt. Ja, det kommer til at blive svært, fordi vi skal jo op, ikke? Her. Okay, jeg laver ny. Jeg tror bare, jeg skal lave en double, fordi jeg skulle i ryggen. Men jeg laver double. Okay. Jeg har bare ingen ressourcer. Nej, jeg laver den nu. Ja. Jeg skal kaste nogle granater ned i bunden af den. Så er det bare sagt splat. Jeg har dog ikke nogen. Nej, jeg havde en granate launcher. Jeg gjorde det bare ikke. Ja, du. Det går nok. Okay. Vi kommer væk i live. Ja, lad os bare lige holde ud og kigge, om de også tager den. Ja. Den er over den nu. Den kommer med fuld fart, du. Den cirkel. It's a mad circle. Oh, der sidder en hernede. Han er attacked. What? Ja. Ja, okay. Hvorfor hedger der? Jeg har ikke særlig meget bygge med at tage noget i søen. Han er ude i, han er ude i vandet. Han død. Ja, okay. Ew. Skulle jeg takke noget, så tager du bare kælet. Ej, for når vi er et hold, vi skal huske det, vi er mod fire mand, kan der være på et hold okay, nu. Okay, vi er nødt til at spille sammen. Det er fint nok, så det tager jeg bare lute. Okay, men hvis du har nogle granater, vil jeg rigtig gerne have dem. Okay, det er gerne. Okay, der er der ødelægger ting. Bagfra. Nej, det var det ikke. Hvorfor mod mig, der er i vand? Han nok. Okay, du har materialer også. Jeg har 200, jeg skal lige prøve at se. En ud søen også. Det var ikke den, jeg ville have. Jeg mistede min tag. Ej, jeg også. Nu skal jeg reloade dobbelt, altså. Fedt. Han er ude bag båden. Jeg er også en bag os. Ej, come on. Jeg kan ikke ramme ude ved båden? Ja, han står lige ude ved kisten. Han der, ja, så. Ja, han pikkede. Også en bagfra. Ja, båden er væk. Han bagfra står... Hvad fanden er det, Bafra står ved træet. Kigger. Ja. Han er nok. Eller død, han.
Han døde. Okay. Nice. Står han der på rampen, eller? Ja, han gør. Okay, jeg har ikke materialer til det. Jeg kan... godt tage med den her kanon. Vi skal snart ind. Nej, jeg kan den ikke. Vil du løbe? Skal vi ikke bare løbe ind? Jo, men jeg har bare ikke mats, så hvis du bygger. Okay, ja, sure. Jeg bygger op på bakken. Åh, ja. Oh, der er nogen op på bakken. Dude. Okay, jeg prøver lige at tage spille mere bare med. Ja, jeg kommer. Jeg er ret sikker på, at der var noget. Ja, der er nogen her. Jeg har ikke mats til det her. En knocked. Nice. Okay, hvor er han? Hen på... kom op til os. To mand. Oh, tre mand. En nok. To nok. Ja, nice. One. Jeg tror, de er død. Alle sammen? Tog du dem? Ja, vi skal være ærlige, så jeg ved ikke, hvad jeg lavede der. Hvad skete? What? Skød du ikke bare én gang? Åh nej, jeg skød et par gange. Spændet på min tag. Okay. Han er oppe af vandet, ham den anden. Skal, ja, vi skal løbe. Cirklen kommer. Ja. Der var et skjold mere. Hvor mange var der på os? Der var mange. To? Og du tog dem begge to med et skud, eller hvad skete? Nej, jeg skød lidt noget. Der kommer en. Der er en, der skyder på os. En for tillid af. Ja, lad os lige komme ind i cirklen, så kan vi lige lave ting og sager derinde. Ja, der er også en til højre for os, der går, at vi skal pushe ham måske. Han er alene. Det var ham måske. Ja, lad os gøre det. Ja. Oh, jeg skal bruge alt, når det er, at vi lige kan stå stille. Han er hernede. Han er ramt. Er ikke noget. Hernede, ja. Undskyld. Nede på bussen. Okay. Ja, det var stort. Væk fra. Ja. Prøv lige, vi kan godt outrun den cirkel her, så vi behøver ikke være så stresset. Jamen det var bare, jeg tænkte, skulle du ikke have noget? Jo, men jeg tror jeg lige fik noget her. Det var sniperskud, når jeg skulle bruge granater, det her. Okay. Jeg fik også match om den anden. Og det er jo ikke, fik det store skjold med der til dig. Men jeg har minis egentlig. Dem burde jeg lige tage. Ja, jeg gør det. Har du et bål eller sådan noget? Lad mig lige se. Nej, svært. Oh, de er close. Op på bakken. Op på bakken? Ja, de er oppe hos mig. Nej, de er tæt på mig. Oh, der! Lige der, mand! What the... Jeg rammer ikke. Var det dem, der poppede fort? Ja. De nader dig. Okay, de er ikke oppe. Jeg blokker, så de kan komme op. Ja. Bygge... har du trap sagt, så kan du lige bygge en firkant og sende trap ind i. Ja... Jeg vil gerne ned. Eller bare en enkelt væg med en trap. Cirklen kommer. Du er ude i cirklen. Du bliver pushet. En knocked. Nice. En med derinde. Ja, han er oppe i fort. Op. Er du sikker? Ja, 100. Ja, han hoppede i hvert fald op. Ja, han sidder deroppe. Skud hjørnet. Og se nede bagfra. Hvad? Flere? Ja, han er død. Okay. What? Fuck, et game på knock! Er du sindssyg, Viggo? Let's go. Har du får du medkit, eller? Ja, skal du have det? Nej. Lad mig have bandage her, dude. Der er bandage her. Ja, men jeg har også, men jeg kan kun jeg får tro lige ud af det. Hvor det var godt alligevel. Ja, dude. Ned på stien ned 345. En paper. Pumper. Du bliver nødt til at gå ud af dit medkit. Okay, ja, det er farvel til mig. Du er alene op. Jeg ligger ned. Ja, der er også noget på stien bagfra. Jeg er bange for, at han pusher op for high ground. Ham der er knocked. Yes, jeg er der ikke. Jo, der lige, han er lige over ved mig. Død. Okay, jeg bliver nødt til at heal. Ja, sure. For nok. Subduck? Ej, det var ham der den anden, han havde været easy kill, hvis jeg var ikke havde smidt min rocket launcher, for at lige skulle op og heal. Ja. Det er den anden. Okay, der ligger... har du skar sådan noget? Der ligger en golden? Ja, jeg har. Okay, jeg tager den så. Gør det bare. Let's go. Og der er også en, du har... Du har 20 kills! Du har... Der er nogen, der er skyet på mig. Du har 20 kills, dude. What the actual... Er du sindssyg? Jeg troede, jeg havde mange. Jeg har 9. Det er bare sådan, okay. De står helt oppe i fortet eller noget? Ja. Der var i hvert fald en. Det var ham, der skød på mig, tror jeg.
Ja, der er også en, der løber op 300. Ja. To mand. 300, to mand. Men det er på fortet, de skyder. Jeg kan ikke se. Ja, de er... Lad os gå ind i cirklen. Ja. De er lige op til højre for dig på den bark der. Ikke helt øverst, men det plateau ja. Der. Ja. De andre skyder ned på dem, kan jeg se. Kom tæt på mig, kom tæt på mig. Jeg prøver. Før at jeg exposer mig selv. Du har ikke flere minis, hva'? Han skyder efter mig. Få en close på dig, rent close. Bo! To mand. To mand, ja. Den ene er nok. Den anden ramte 100. Den anden er død. Ja, men de er... Okay, jeg skal... Det er ikke godt det her. Jeg skal lige heal. Han ramte mig rigtig meget. Det var... Jeg var nede og rampe der. Det var lort. Ja. Jeg panikkede. Ja. Oh shit. Hvad er det, der? Hvor er du henne? Jeg er bag dig. Okay. Jeg prøver bare at finde ud af, hvor de var. De hoppede ud af fortet, de andre to der. Fordi ja, de skulle okay. Cirklen. Ja, jeg ser, nej, jeg ser, det er stadig inde i fortet. Og den ene hoppede ned 330, og den anden står stadig op foran. Ham op foran attack, hvis du kan ramme ham, han er hvid. Arh, men jeg kan ikke komme ud af det her lort. Hvad siger du? Han er... Ham, rumastronauten er rigtig low, han er nok der, han faldt ned. Der står inde på plateauet, de prøver at revive dig op, lad os godt prøve at push. Også en, der er close på det shit show, du var i. Wow, lige der på mig? Ja. Pas på, der kommer flere. Ja, kan du hjælpe? Ja. Nice. Push him. Er det den sidste? Jeg har intet liv. Let's go! Nice. Den sidste af dem i hvert fald. Der ja, men der er en over dig, op på plateauet. Jeg tror, de har revivet op. Jeg skal virkelig bruge noget liv. Som i, jeg skal bruge jeg har. Jeg har. Kom. Kom herind hos mig. Okay, det kan godt være, de pusher ned hovedet på os. Vi bliver nødt til at holde lidt øje. De er lige op 33. Og der er kun... Ja, med dig også lige. Ja, der er kun 4 mand lige, skulle jeg til at sige. Kun 4 mand. Ja, men jeg skulle til at sige, at der kun er 3. Men så kommer jeg til at finde ud af, at jeg var dårlig til matematik. Kommer cirklen? Ja, jeg skal jeg lige videre. Jeg har en porter fort. Ja. Det kan godt være, at vi skal poppe det bare på den lille bakke her, for de kommer stadig til at high ground. Ja, sure. Der er en, der er low. Han er lige blevet restet. Åh, de er lige her. Hvorfor kaster han ikke? Sådan den ene ligger stadig nørd. Ham der. En død. De kaster også et. Ja. En knocked. Ja. En til knocked. Nice. Der kommer en bag dig. Han er tækket ikke. Nice. Yeah, talk, baby. Yeah, talk. Woo! Så vinder I lige et duo game der i squad. Let's man, go, man! 36 kills. Er du sindssygt? Let's go! Hey, der ligger tre mennesker her. Tre? Wow, nokkede du lige tre? Jeg nokkede en. Men... Mandit! Kom over til mig, kom over til mig. Hjælp! Fondok, hvor er du? Fondok, hernede! Ej, hvor er der så mange rundt om? Ja, sorry. Jeg ved ikke, hvor du er henne. Jamen, okay, jeg gemmer mig inde i containerne her. Jeg prøver bare... Rest in mate over ved... Ja, han prøver at rest in mate. Ja, han er lige bag bakken. Lige bag, han bygger sig ned under. Han gemmer sig ned under. Nej, han mangler en dør. Okay, han har bygget en dør. Han er derinde i boksen. Han er inde i den boks der. Han er sat en trap. Sådan. Holy, du you be stressing, boy. Okay. Er der nogen, der holder minis? Yeah. Ja, det gør. Eller så kan jeg også. Der er bare kraftedet med kæmpet hernede, drenge. Okay. Skal vi ned og være en del af? Det tænker jeg også, hvor han er der. Han løber... Der. Ja, men nu er den ene nok, han har set os. Tagger på 36. Han er hvid. B-man, Russia man. Han er bare hvid. Der er to, du. Hvem nakkede ham? Der er en, der eksploderer. Der er en over fra siden af. Der er en, der skød på mig. Ja, så altså, de kommer også 300. Hvad sagde jeg? Ja.
eksploderet. Ah, lad være med at headshot med sådan noget, når du bare løber. Han er hvid, ham bag os. Der er også en sniper bag os, ja. Vi er godt og grundigt. Nej, det var også foran. Eller hvad? Nej, det er også bagfra. Ham honey rifle var foran. Oh shit. Hvad fanden er jeg sgu foran? Jamen, det er det, jeg siger. Det er ikke bag os. Jeg synger. Det er sgu til at han kan ikke se mig bagfra her. Jeg har ikke lavet rockets. Nej, det er uden nord. Okay. Skal jeg rusty det derovre? Nej. Ja, du sniper mig. Det er godt. Jeg rusher. Jamen, jeg synes, at du bliver sniper helt der. Åh, i cirklen. Løb den anden vej, dreng. Løb den anden vej. Vi skal bare væk. Men jeg bliver nok snippet. Ja, han er ikke ude i cirklen, tror jeg. Og, hvem kan tage minis? Jeg kan godt. Åh, de har den Nordspad der. Jeg er gået. Hvorfor går I ikke, dreng? Hvis jeg skulle gå, så går I ikke. De har taget Nordspad. Nå, Brandberg, de lander oven på dig. De lander... Der kommer også en fra Factory, to mand. Dem lander jeg bagved. Ej! Jeg har ikke flere byggematerialer, dreng. Det gør noget for. Ud her. Han er knocked. Jeg blev lukket til at smide porter på. Nej, dudes! Og så på bakken foran os. Jeg blev nødt til at løbe, jeg har intet HP til at overløbe. Der er en til baby. Er der to der? Nej, de kaster porter fort op på bakken. Fuck. Nej, Line kommer ind. Kan jeg godt prøve, hvis du kan kravle ind? Kan jeg godt prøve? Det kan jeg godt. Jeg kan godt kravle ind, men han er ja, op mod. Han prøver at finde sig. Han finisher. Ja, jeg når ikke. Ah, man skyder for meget lige nu. Ja. Wabalabalabdab. Ærgerligt. Wabalabalabdab. Jeg får den ikke gratis. Ja. Han er død. Der er sgu ikke nogen, der gider betale penge for det lort. Jeg har ikke flere materialer. Det er ikke rigtigt det her. Det er ikke rigtigt. Nej, det havde jeg heller ikke. Også derfor, ja. Lad nu være med de sniper der. Der kommer der er også en derfra, ud fra cirklen af. Stadig? Jeg tror, jeg ved ikke om han er... Det kan godt være, han døde. Jeg nok er hans ven, men der var en til. Okay, nu er jeg sat til bundet ud. Kom ja, igen. Du har ikke nogen meds? Du er min ven. Nej, det har været en problem hele tiden. Det er også derfor, jeg blev nødt til at løbe fra jer, til at starte med. Okay, de der på bakken kommer nok til at vinde den her fight, men jeg skal lige flænke dem her. Lad være med at kigge. Og jeg er på bakken, lad være med at skrive. Nå, der, ja, Sepp. Nå, må du bare. Pusher. Åh, der er nogen, der skyder efter dig. Nej, bag dig, var det ikke? Nej, men der er jo nogen både også på bakken. Okay, der er to, ja. Og så er der nogen deroppe, der er nogen dernede, så er der et hold derovre, og så er der et hold der. Du kan prøve bare at blive. Der er kun 16 tilbage. Prøv at bygge op eller sådan noget. Ja, men jeg har ingen materialer. Jeg har ikke engang til en væg eller en stær eller noget. Okay. Det er sådan et okay, så skal du bare pushe i hvert fald. God strat. Hvad mener du? Jeg skal da ikke pushe, når jeg ikke har nogen materialer. Nå, præcis. Det er det, jeg siger. Nå, jeg synes, du sagde, at du skal bare pushe. Så nu gjorde jeg det, fordi jeg har hørt forkert for nok. Nej, jeg siger, du skal bare... Okay, hvor er det bare? Åh, nej. This is too nerve-peering. Yes. Så pusher du. Nice. En til. Please. Har du materialer til at pushe over? Nej. De kommer i hele på dig. Ja. Yeah. Oh, nice. Yes, medkit. De kommer sikkert nu. Huh. Wow. Let's go. Tager du den lige hjem? Nej, det kommer ikke til at ske. Saki, der er kun 12 liv. Come on. Jamen det bliver et stort nej herfra. Det er overvejet at tage en sniper. Hvad? Hvor mange kills fik du sidste runde? Sidste game. Let's go. Var det ikke 23? Nej, der døde vi sidste game. Nej, okay. Før det så? Jo, det var, men der var fun nok, der var så moralsk backer. Det er sådan, nej, ho. Han muter ikke den her gang. ho, du. Kan du det er kun 18 kills, du skal have. Jamen, jeg ser. Er han i gang med at bygge, eller? Jo, han står helt stille, Ja, men jeg ved ikke. Han har snipe. Det var ærgerligt. Så tæt på. Ja, han er ærgerligt. Nu
helt, hvor du er, så ikke. Du er død. Det klarer mig ikke. De bitches der. Er du enten på sjov, eller? Ja. Det var to. Fuck, de rammer dårligt! Det var to. Og så der, den tredje. Han er one hit. Nej, ikke hun. Der. Boom! Hvad sagde jeg? V-man har altid ret, man. Er det, de kalder ude? Der er en chok-chok-dunk. Ja, det kommer ikke til at ske. Nej. Så var der dem der oppe i det portafort deroppe. Har jeg ikke... Nej, det har jeg ikke. Det bliver en god replay-sakke der. Så kan du lige lave sådan, hvor du spinner rundt over portafortet, mens man ser battlen. I slow motion, og der kommer lydeffekter og alt muligt. Yeah. Giv mig dig det her. Giv mig alt, hvad jeg kan tage her nu. Også dig det her. Der er den nye. Nå, nej, den kan du ikke. Jeg tager sniperen. Sniper? I udbytte af hvad? Jamen, det er det. Ja. Jeg overvejede at skifte ned fra RPG'en, men... Åh, hvad tog du? Åh, what the? Hvad så stod du bare på et team i det her? Hvad laver han? Hvorfor er han crowd camp der? Hvad er det, de der mobilspillere her, det er rart. Kom nu, jeg skal reload! Ej, jeg skal reload! Hvor er han dårlig, man? Hvor er deres venner? Hvad er der på dig for? Lad være! Hvad skal der ske for det der? Ej, det var gratis skills, mand. Der er også to her. Så er de bare og leger derhenne, mand. Hvad skal der ske? Lad være med sniper. Du gør det ikke. Okay, han står også her. Han er noget sikker. Nej, men det er sådan, at når man er lone ranger her. Jeg kigger på fugle. Og han er i gang med en battle deroppe. Der var en til, ja. Åh, der er mange der. Tre stykker. Oj, han når ikke at gemme sig. Nej, det gjorde han ikke. Gjorde han ikke? Explodede du ikke? Og du skød din egen? Nej, men de skød også. De har ændret på peaksene, så man skal meget længere op på rampen. Ja, man skal. Det er irriterende. Okay, en der launchpadder. Nej, lige ved siden! Ja. Nice. Ej, hvor er de dårlige. Han er rykket. Han er stadig dernede. Nå, der er en der launchpadder hen på. Hvad, altså, har de ikke lyst til at kæmpe nogen af dem her, eller hvad? Og så han var hen til din højre der, som er din venstre nu. Han var dernede. Ja, vi hørte ham lige. Øj, man. Hvor er de dårlige? What? Hvad sker der, mand? Hvorfor spiller vi ikke mod dem? Jamen, ja, hvorfor? Er det fordi I døde i stormen, ikke fordi nogen plebs. Det kan jeg jo ikke gøre for. Det er jo... Der er kun to tilbage nu. Det sucks at være dårlig, drenge. Nej, lad os se shot egentlig. Giv mig den der. Og kom ind. Det er Jeg er en voldsom byttehandel. For 18 skjold. Tror du nok ikke helt den? Nej. Men jeg går nok rigtig. Jesus. Ej, jeg skal virkelig vende mig til shotgun, der er så mange gange i de her fights, hvor jeg bare hopper ned i hovedet på dem, og så er den ikke lige... Jeg skulle ikke lige så klikke endnu. Lad være med skjold. Du har fandme været heldig, dude. Ja, det er ikke fordi, I det skilte, der trykker på dem her. Tak, I. Der er kun de to skjold. Fordi det er hverdags team. Nej, skød ikke begge to der? Han skød Jamen, lige efter England, ikke? Han skød efter mig. Nej, han skød Rocket efter England, mener han? Han skød Rocket efter mig. Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Ja, nok deres port. Oh, han hoppede ned! Nej, han hoppede lige ned i hovedet på! Og den anden er der også. Nej! GG! Nej, det er løgnet! GG! Man! Oh my god! Let's go! Så jeg tror, vi tabte rigtig meget elo der i går, så nu er vi bare mod mobil. Vi skulle blive deranket, drenge. Hold nu op, hvor var de dårlige, mand. De ramte dig seriøst ikke engang. Men de kunne også godt have backstabbet mig mange gange, ville jeg have sagt, hvis det var jeg ikke lige havde at bygge op. Ja, selvfølgelig, men altså... Hold da op. Der, det var både... Ja, yeah, det var sgu meget godt. Det kan jeg godt lide at se.